Så har jeg fået hyggeligt besøg i studiet. Det skal handle om muligheden for at komme til Dansemik. Det er næste lørdag, altså den 11. november, der er mulighed for det. Jeg har fået besøg i studiet af Katrine Eriksen. Velkommen til. Tak. Og også af Christian Søgaard. Du har også taget din instrument med. Ja, tak. Jo, tak. Og grunden til, at jeg er på besøg i studiet, det er jo fordi, Katrine, du har jo grønlandske rødder, og Christian Søgaard, du er... har brugt en stor del af dit liv på Grønland og på hele historien og kulturen omkring Grønland. Hvad er det, der fascinerer dig så meget ved den grønlandske kultur, og ikke mindst musikken? Jamen, det er den livsglæde, som ligger i den kultur og evnen til at lave en fantastisk fest omkring. Altså, musikken er en del af den fest, ikke? Altså, det er det, der bliver ved med at kilde, om man så må sige. Katrine, du er jo også med i foreningen, skal jeg sige. Jeg kommer til at sige en del grønlandske ord, som jeg sikkert siger ret forkert, men ja. Udalok. Ja. Jeg er formand for Grønlanderforeningen Udalok Svendborg. Ja. Ja. Og hvad er det for et sammenhold? I øjeblikket, jamen, det er jo så ikke alle grønlænder, der er i Svendborg, men de fleste af dem kan godt lide at være samlet om noget. Og noget, der samler grønlændere, det er sang og mad. Og der er noget med, at det kan godt lyde, det lyder sådan lidt fordomsfuldt, men ligesom der er en tendens til, jeg ved ikke, hvorfor mange filippinere bare synger rigtig godt. Ja. Så fortæl om, der er lidt det samme i Grønland, det der med, at det er helt normalt i sådan en normal forsamling, der kan man sådan stille sig op og synge flerstemmigt. Ja, altså ikke så meget i vores forening for tiden, men førhen, der havde vi jo faktisk vores sangbøger med og sang en 3-4 sang, og jeg vil så sige, en lille sammenkomst på en 10-12 mennesker, der går ikke en time, så er der nogen, der sidder og synger. Og der er altid en, der har en eller anden instrument med, som regel en guitar. Ja. Og så bliver der sunget, og der er mange af de sange, dem kender jeg jo så ikke, fordi det er så mange år siden, jeg har været i det. Men der er også de gamle sange, og dem, der har set julehilsen til Grønland, der er jo også nogle af de traditionelle sange, og der er der nogle lejligheder, de skal bare med. Og så siger vi, skal vi ikke tage første og fjerde og sidste hvad? Vi tager det hele. men hvad tror I, er grunden til det her, altså er det kirken, altså det der med, at det virker som om, at mange grønlændere bare er bedre til at synge, kender deres egen stemme bedre end mange andre? Jeg ved ikke, om det er kirken som sådan, men jeg tror, de bare har været, altså nu kender jeg jo ikke sådan helt den gamle tradition, men for at være sammen og så har man så fundet ud af, at man har lært nogle sange. Der er nogle af de rigtig gamle sange og salmer er jo oversat fra mest fra de tyske salmer, ikke? Ja. Og også nogle af Herren Hutteren, ja. Og så er de almindelige hverdagssange jo også, og der er jo så mange grønlændere er jo ret gode til at tale hinanden til at sige, du hører vist ikke lige med til den stemme, du skal lige rykke enten til lidt længere op eller lidt længere ned i sang i skalaen, ikke? Men så er der også det, at mange af os er jo sådan lidt altså generte og flove over det her at synge. Der er også noget med, fornemmer jeg på dig, det her med, at det er der ingen grund til, fordi altså, man griner med hinanden, men ikke af hinanden. Nej, man griner med hinanden, men der de fleste grønlændere, ikke inklusive mig, har en rigtig god sangstemme. Altså, de synger rigtig godt. Ja. Ja, man er vant til at synge, og man synger flere stemmer i kirken, for eksempel, ikke? Ja. Altså, og man nyder det fællesskab, det giver at synge sammen. Jeg kan godt høre et par organister, der sidder og tænker, ej, bare det var i min kirke på Sydfyn, at de sang flere stemmer. Det er lørdag den 11. november, altså næste lørdag, der er mulighed for at komme til grønlandsk dansemik. Der er også danseworkshop og fællessang og musik. Og så noget, der slet ikke er uvigtigt i den her sammenhæng, nemlig noget lækkert at spise. Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Her til morgen har jeg hyggeligt besøg i studiet af Katrine Eriksen og Christian Søgaard. Det handler om grønlandsk dansemik. Det er lørdag den 11. november. Og nu er det jo dansen, der er fokus. Derfor er der også mulighed for, hvis man ikke er sådan... Ja, hvis man nu har lidt store fødder som mig, så er der mulighed for at faktisk lære, hvordan man danser til en grønlandsk dansemik. I starter med en workshop kl. 14. Ja, altså det er, vi har fået kontakt med en gruppe oppe i Vejle, der hedder... Det er et kor og en dansegruppe. Og de har en instruktør, der hedder Jørgen C. Petersen, som har arbejdet eller har danset i det, der hedder NAIP, som er en af de ældste dansegrupper i Grønland, som kan alle de forskellige turdanse. Fordi altså at danse polka,
Det kan de fleste. Men turdansene med 4-tur og 6-tur og alt altså, det lidt ligesom man kender det fra Langsier. Altså det her, hvor der er sådan et system, man følger. Det er bare et andet system. Fuldstændig. Ja. Ikke fordi jeg kan danse Langsier, jeg har bare set det. Ja, og det er jo en fantastisk mulighed for at prøve at lære nogle af de her ting sådan lidt mere basalt. Så de kommer. Dem inviterer vi. Og vi har fået nogle penge fra... hvad hedder fonden, vi har fået fra? Det er Harald Halberg. Ja, det er Halberg-fonden. Ja. Så vi kan invitere dem. Og der er så danseworkshop fra klokken 2 på lørdag den 11. Og kaffe og kage selvfølgelig i midten. og så inden dansemikken går i gang, så skal vi have fiskesuppe. Og Katrine, du fortalte mig, da du kom, noget af det første, du sagde, var det med, maden er meget vigtig. Ja. Altså, men det er jo sådan en dansefest. Jamen, maden er vigtig. Ja, altså, der er ikke, samles ikke to grønlænder, uden der kommer en eller anden spiseligt på bordet. Og her, der får vi maden sponsoreret af Royal Greenland, som vi har fået gjort så mange gange, og det er vi dem dybt taknemmelige for. Ja. Og her i år, før, der har vi fået noget, vi kunne smøre mad på, men i år, der har vi spurgt, om vi kunne få noget, så en af vores bekendte eller medlemmer kan lave noget fiskesuppe. Ja. Altså det bliver lavet af rejer og snækkrabber, og så var det en eller anden fisk, jeg kan ikke lige huske, hvad der var for nej, men det er god. Ja, det er nordatlantisk. Det er grønlandske råvarer. Ja. Det smager jo simpelthen. Og det er grønlænderne altså virkelig gode til at samle sig om mad. Jeg ved ikke, om der er nogen, der lige der så den der lille udsendelse i går aftes med hvad hun hedder, hende nede fra Mellemøsten, der var oppe i Sisimiut, ja, hvor de så også endte med at sidde og spise sammen. Ja. Altså, sådan er det bare. Man behøver ikke at diske op med det helt store, men diske op med det, man har. Ikke? Men det er sjovt, ikke? Altså, i alle kulturer, det kan noget, det der med at dele brød, ikke? Altså, det, ja. Man sagde jo også, altså, i erhvervssammenhæng, at altså, der er ikke lavet en stor aftale, uden man lige er ude at spise og få... Det kan noget, når man spiser sammen, ikke? Ja. Det kan det. Men udover at spise og hygge, så skal der altså også danses på livet løs. Det er lørdag den 11. november, der er dansemik i Skallen. Hele Sydfyns Radio. Her til morgen handler det om dansemik. Det er lørdag den 11. november i Skallen, der er mulighed for at få et ordentligt skud grønlandsk kultur. Jeg besøger studiet af Christian Søgaard, der jo står for musikken, som altid. Og så også Katrine Eriksen, der er med og formand for den lokale grønlandske forening. Og faktisk er det lige præcis på den her dato, den 1. november, tilbage i 1978, at Folketinget vedtog den første hjemmestyrelov, der så blev indfaset året efter. Vi snakker lige, mens musikken kører om det med kulturforskellene, der er mellem Grønland og Danmark. Og Christian, du kan jo begå dig, jeg ved også, du kan en del grønlandsk og forstår også kulturen, alligevel så kan man godt komme til at brænde sig, fordi... Det er noget med, at på Grønland, der er det ikke sådan velanset, at man bare kommer sådan tordende frem. Her kommer jeg, nu skal jeg bare høre. Man tager det lidt mere med ro, ikke? Ja, det gør man. Ja. Men man er ikke selvudslættende, men man er sådan beskeden i det. Ja. Ja. Og så kommer man sådan snigende, jeg kan også, kommer det sådan lidt ud mellem sidebenene. Og så lige pludselig, jamen du kan jo godt synge det, eller du kan spille det. Og så starter man en lille... minifest. Og Christian, du er jo en showman med stort S, så du er sådan en, der siger, hej, velkommen. Ja, jo, det har jeg brændt nalderen på nogle gange, og få præsenteret nogle af mine grønlandske kollegaer med for meget. Og nu kommer mine damer her. Så kommer de sådan hen til mikrofonen. Ja. Stille og roligt, slap nu af. For folk, der overhovedet ikke har nogen kendskab til grønlandsk kultur, og bare tænker, gud, det lyder spændende. Ja. Det vil jeg gerne prøve at se, hvad er. Ja. Hvordan forbereder man sig til sådan en dansemik? Man skal have en god kondition. det kræver det, fordi man bliver svinget rundt, og man skal stampe rundt og alt muligt. Og det går i et højt tempo. Ja. Ja. Og det er jo det der med, at nu kan jeg ikke huske, hvor meget man skal tælle, men man skal huske den 3 gange den vej, 4 gange den vej, og så rundt om den der. Og der er bare... Altså, det, de dansemikke, jeg har været med til, hvor jeg sådan bare danser for sjov, har jeg sagt, altså de grønlandske danser, altså sveden havler en, og man kan ikke sige noget de første par minutter, fordi man har bare ikke luft til det. Og det, jeg hører jer begge to sige, det er det her med, at man skal overhovedet ikke være bekymret for, hvis man ikke kan sange, når man ikke forstår noget af det hele. Fordi det er jo det, man er der for. Det er for at lære det at blive en del af det, og der er en masse, der nok skal hjælpe en på vej. Ja, det er helt bestemt. Altså, det er... Man er ikke bange for at dumme sig, eller...
træde lidt ved siden af. Tværtimod, så kan det være i høj kurs, at hvis der ikke er nogen, der laver noget skægt, så er der nogen, der går ud og som Katrine siger, bygger ovenpå, ikke? Fordi det der fornemmelsen af, at alle er med til at lave festen, ikke? Fokus er på dansegulvet, men det er jo også dem, der sidder og følger med, og på den måde alle... Det er sådan en samskabelse, hvor dem, der danser med, dem, der ikke danser med. Ja, og på den måde... Ja, det er unge og gamle, og det er tit de ældre, som går ud og laver mest show. Det, som vi også snakkede om før, det der med, at man synger flerstemmigt, der har jo mange af de grønlandske salmer, har man jo også hørt fra... taget hjem fra Tyskland og oversat til grønlandsk, og der kan jeg sige, at der er meget af det dansk, det er jo også fra... Er det ikke Cajun musik? Hvad er det? Noget af det polka, I synger, det er jo også taget hjem fra et andet sted. Nå, det er jo ikke decideret grønlandsk musik, men det er noget, man har lånt rundt omkring i verden og sige, det kan vi bruge, og det kan vi lave, det og det. Ja, grønlandsk musik er et spejl på verden, ikke? Altså, og sådan er grønlandsk musik. Ja. Hvis man nu lytter med og tænker, jeg skal med, jeg skal til Dansemik lørdagen efter november, hvad gør man? Ja. Så går man ind og melder sig til her. Man kan gå ind på OILOC's Facebook-side, eller man kan ringe til vores sekretær, eller maile til vores sekretær. Nu har jeg ikke... Vi kommer til at skrive alle oplysningerne vi laver sådan et opslag på det her, hvor vi kommer til at skrive alle oplysningerne, men det er altså den 11. november, der er mulighed for at komme til Dansemik, der er danseworkshop, fællessang, musik, og som du fortæller, Katrine, altså ikke at forglemme noget mad. Ja, og workshoppen starter kl. 14, ja, og så har vi noget kaffepause og noget workshop igen, og så spiser vi der omkring kl. 18, og så går dansen løs igen cirka kl. 19. Jeg kan ikke være med at tænke på det der med, om der er nogen, der har energi tilbage, der lyder som et stramt program. Jeg kan godt sige, at der er et tidspunkt, vi bliver nødt til at lukke, og der siger vi jo så, desværre vi bliver nødt til, kan vi ikke lige få et par numre til? Vi bliver desværre nødt til at lukke. Og Christian, du har taget harmonikaen med. Ja. Kan du ikke lige give os et lille eksempel lige om lidt på, hvordan det kommer til at lyde til Dansemik? Det her er Diablo, hele Sydfyns Radio. Det er her til morgen, vi jo i den grad varmer op til lørdag den 11. november. Der er Dansemik, det er i skallen. Og det bliver med masser af grønlandsk musik. Og Christian Søgaard, du har jo... Sover du med harmonikaen på? Det er sket, jeg falder i søvn med den på. Vi har nyderne lige om lidt, men nu er det jo spillet dansk dag i dag, så jeg tænkte, kan du ikke lige give et eksempel på, hvad det er, man kan komme til at opleve? Og det bliver jo med Christian Søgaard Trio med Morten Nordahl og Jens Holgersen. Anning waka vajali, tjekkjeli mik nasali, onri afugu, ava den japara. Wow, hvor er det festligt. Det er lørdag den 11. november. Det er i skallen, der er mulighed for at komme til Dansemik med meget mere. Tak fordi I kom. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.